Som I alle ved, så har vi været i gang med den her multi-tomatsuppe-konkurrence. Vi har fundet vinder, står lige herovre. Han kommer lige om lidt. Det her er det, chef Carlo. Ciao, Kasper. Og vi har fået fløjet ind for Italien, fordi vi skal simpelthen smage retten i dag. Vi glæder os til at smage den igen. Vi glæder os til at misse jer den. Mikkel, kom. Ciao, Carlo. Tak. Rigtig tillykke. Spændende opskrift. Tak. Hvad er dine tanker bag det? Det har været at lave en familievenlig suppe med en hemmelig ingrediens. Lad os komme i gang. Der er sgu ikke mange hemmelige ingredienser over det her. Nej. Hvor gemmer du den? Den er herovre. Hvad så er det her? Gorgon. Gorgonzola? Yes. Det er 100% den bedste multi-tomatsuppe, der findes i verden. Og prøv at høre, vi har sådan en gave til dig. Du har vundet en tur ned til multi. Tak for det. Ja, velbekomme. Thank you guys. Det er også for tak. Bravo, bravo, bravo. Buonissima la zuppa.